Jeg står her med Fusion C3 Long Biptide, som vi anbefaler, man benytter fra efteråret, hele vejen over vinteren og til de kolde forårsmorgener. Man har i C3 Long Biptiden valgt at bruge Fusions velkendte kompressor 3 materiale. Det man særligt har gjort i den her tight, det er, at man har forstærket materialet på frontpanelerne, således at hvor vind og vejr så at sige, rammer lår og lægge, der har man gjort det tykkere. Man har ligeledes foret de paneler indvendigt med en flisbelægning, som man kan se her. Ligeledes har man så, eller i modsætning, har man så bag til valgt en tyndere vævning, da der ikke er brug for den samme kompression eller den samme isolation på ikke vindbærende side. Man har i C3 Long Biptiden ligeledes valgt at anlægge Fusions velkendte brede bånd, som gør, at trykket fra tighten, når man sidder ned og cykler, bliver distribueret jævnt over skulderen, hvilket gør det super behageligt. Man har ligeledes valgt at lave en rigtig, rigtig høj talje, således at vand og vind, der måtte komme, når man er ude at cykle, ikke suser ind under jakken og direkte ind på maven og gør den kold. Der er ikke anlagt nogen pude i tighten, så det er altså meningen, at man tager den her tight ud over sine normale Fusion Bip Tights.